Man skulle tro, at vores problem med restaureringen af loftfriskerne her i Thorvaldsens Museum var tidens tand. Men i virkeligheden så er det tidligere tiders restaureringer, som er den store problemstilling, som vi skal løse. Typisk har man været inde og male baggrunden op, og som tiden er gået, så er den her opmaling ændret sig, så at den står mere eller mindre transparent. Og det er meget forstyrrende for oplevelsen af dekorationen. Der går vi ind og korrigerer tidligere tiders restaureringer med en kridtretuschering. Og den har den egenskab i modsætning til tidligere overmalinger, at den kan fjernes igen. Den kan meget simpelt fjernes. Og man må påregne, at man ved næste restaurering skal fjerne alle de tilføjelser, som vi er kommet med. Og det hænger sammen med, at vores teknik ikke har samme holdbarhed som freskoteknikken, som dekorationen oprindeligt er udført i. En anden teknik, vi benytter os af, det er jo den såkaldte Tratecho-teknik, hvor vi med farve går ind og bygger en retouche op på en skade i farvelaget. Og det sker ved små skraveringer, der ligger ved siden af hinanden, og som fungerer på den måde, at når man er tæt på, så kan man se, at her har konservatorerne været inde og korrigere, mens hvis man træder tilbage, så smelter jo retusen ind i omgivelserne, og man kan ikke se, at her har en konservator været. Og det betyder, at man vil kunne genopleve dekorationen, som den engang har været.